Yes, vi kører kinehop, vi kører stiksmads. Allerførst så vil jeg godt lige tænke mig at få at vide, hvornår bruger vi stiksmads? Hvilken situation bruger vi stiksmads? Bare en lappe hvad? Mahomes? Når modstanderen er overspillet på dig. Ja, præcis. Hvad kan det ellers være? Hvornår kan det være? Altså, at ikke få presset til at lave en rigtig smash, men alligevel skal presse. Når vi når rundt en lille smule bag kroppen, jo, det er præcis. Der er én ting mere. Hvis nu, at vi spiller en herredom, og vi spiller mod nogen, der er ekstremt gode til at samle op flade smash, det vil sige tunge smash. Hvis vi så vil gå og lave et stiksmash, hvad kan vi så gøre? Ja, vi bruger underarmen lige præcis. Men jeg tænker, hvad er det, der sker med modstanderen? Hvad er de nødt til, når der kommer et stiksmads? Helt frem. Præcis. Nødt til at gå lidt frem. Det vil sige, det er et rigtig godt alternativ, hvis nu man står nede med baglæg, og man kan ikke få den ned ved at stå tungt. Så kan man stikke, så kan man flytte det, man spiller mod, stille og roligt. Det vi skal vise nu, det er et kinehop, som kommer til at foregå over i vores baggrundsside. Og i et kinehop, der skal vi ikke ned og lave den her, som vi kender, hvor vi sakser. Der skal vi faktisk springe, så vi lander på vores venstre ben, rammer gulvet, og så kommer højre lige efter. Så bevægelsen den ser sådan her ud. Og så kan jeg komme væk igen. Ind igen. Her er det vigtigt, at jeg får trykket af. Hvis ikke jeg trykker af, så gør jeg bare sådan her. Og så kan jeg heller ikke komme frem igen. Så jeg kommer ud her, tryk der, og så skubber jeg af ind til midten igen. Den øvelse, vi skal lave, der er Ebbe, han spiller en kort bold til mig. Den spiller jeg tilbage, og så prøver jeg at komme ind og stille mig i den her position. Og så skal jeg se, om jeg kan komme ned og slå det her slag. Det kan godt være, at det ikke lykkes. Det kan også være, at det fungerer. Vi prøver en gang. Det er kort. Gør klar her. Hop ud. Og frem igen. Over her. Klar. Der. Ind igen. Der. Og igen. Lidt længere. Ja, og igen. Jeg kører stik. Det er underarmen. Lidt så. Der. Gang til. Der. Ja. Ind igen. Underarmen. Lidt så. Undskyld. Nej, ja, det er okay. Så er det hele med. Der. Der. Og så kører jeg ind igen. Det er en hård øvelse. Det er vigtigt, at oplægningen bliver lidt flade, at de ikke kommer til at gå for meget opad. Fordi så kommer jeg til at gøre sådan her, og hopper lige op. Vi skal i den her øvelse, der skal vi kunne hoppe ud mod siden. Vi kan komme ud og slå, og med frem igen. Når vi kører stikket, så har vi jo lige kørt de flade bolde. Det vil sige, at vi skal underarm igen. Som længe vil sige, fingerpower hele tiden. Det vil sige, underarmen roterer, catcheren starter her. Det er ligesom en pistol her, ikke? Trykker af, kommer ud, jeg kan fange den herinde over, tryk, og catcheren er klar igen. Hvem var det, der sagde, hvis der kommer en bold, vi bliver presset på? Var det her omkring? Ja, lige præcis. Jeg var rimelig meget presset, det kan jeg også høre på min værtsvang, ikke? Jeg var rimelig meget presset de her bolde. Og det skal vi være. Vi skal kunne nå bolden herover og ligge og arbejde med det her vindervej. Yes. Og det er også lige præcis derfor, at kenderne ikke skal slå hårdt, prøve at slå sit hårdeste, fordi hvis man er presset og prøver at slå sit hårdeste, så kommer der flere fejl jo. Ikke? Yes. Det var den ene side. Den anden side, den kender vi også. Tobindsafsæt bruger vi rigtig meget. Igen, spiller single, kommer en overspilning, flad bold, vi kan hoppe ud i. Så vi kan ikke komme ned og lave sakser, men vi kan hoppe ud og bryde bolden. Igen skal jeg have fokus på det her med at kunne trykke af inden for midten af, og så har jeg ikke noget power. Den øvelse vi laver her, der starter jeg med den her fodstilling. Spiller kort her, kører ud her, trykker af over i hjørnet, og så prøver jeg igen at ligge og arbejde med det her stiksmads. Prøv en gang. Der. Der. Og frem igen. Sådan. Det giver også en hånd.